Jeg går ud fra, at du har nogle gode billeder, for jeg har en video med det. Jeg kan ikke både nå videoer og lave... Ja, det er det, jeg Michelle har taget billederne, og jeg har taget videoen. Da de blev... Hej Lukas. Hallo, skal du også til barn? Hey. Ja, så op med ordentligt. Okay. Hvad vil du? Nej, jeg tror, den er ned. Skal farmor gøre sådan? Hey, hvad? Hey. Han er træt. Hvad så hos du? Han er træt. Lukas, skal du op til... Og så ser det ud som om, man trækker lidt på ørerne. Hvis jeg var jer, ikke, så ville jeg altså gøre sådan her. Jeg ved det godt, men det blæser, og det er en tynd hue. Ja, jeg ved det godt, Lukas. Kan det så ikke gøre sådan her? Den er lidt genert, den ged. Har I lagt mærke til det? Geden er lidt genert. Den siger ikke så meget. Den sidder helt stille. Den heller ikke, når de laver Nej, lige præcis. Det er sådan en lille genert en. Men den sparker i numsen. Så man skal bare vende numsen til, så får man en spark. Ja, selvfølgelig skal vi altså. Så er det klar. Appelsis på 3. 1, 2, 3. Appelsis. Ja, sådan. Hej. Hej. Det var en god high five. Hej. Vil du have en krammer? Ja. Det var en god Vi krammer. er lige herovre, Michelle. Sidder på bænken lige herovre ved vandet. Det vil være en god krammer. Hvis de har åbnet lidt mere end den ægte sidste, så skulle vi lige prøve den, der er herovre. Ja, også her ved en træ. Så er det også vildt nok, for der står 2 til halv 3. Det er rigtigt, ja. Jeg skal få en blå finger herfra. Bam, sådan. Det var godt. Sådan. Ja, det var cool. Hvor du var mega sej. Hej, hvad er det? Er du klar? 1, 2, 3. Appelsis. Ej, nej. Hvor er du sej. Og blå finger. Og modspring igen. Og du skal slå over for at få Stå stang. Hej. Nej. High five. Hvor er du god sammen? Åh, ja. Sådan. Det bliver Om 10 minutter smutter Hugo og vennerne. Så kan de lige nå det. Emil, jeg har sagt, hvad for en kø skal jeg tage på? Jeg tror godt, du kan nå begge to, hvis du er heldig.
Klar, hun kan starte med et billede. Abetis på 3. 1, 2, 3. Abetis. Jamen, jeg tror, det var Blomsten vandkanonen, op han pegede på. Så han tager sig til øret. Nej, det er fordi, han har ondt i øret. Ej, hvor sejt, Esbjerg. Wow. Hvad er det, du har det her? Er det sådan en Er det sådan en dinoslag? Har du været oppe på det dinoslag? Oppe på dinoslag? Kan vi have et billede? Ja, så siger vi Abetis så højt vi kan. 1, 2, 3. Abetis! Så råb Abetis. Det er ikke sikkert, I når det. Hvad med dig? Hvad er det, krammer? Hvad med dig? Nej, er det Rosa, der kommer der? Wow, hvad ser du? Hold da op. Eller har du set det, Rosa? Hej, David. Ja, det må du i hvert fald. Det var det. Det var godt. Ja, var du dernede og se det, der var fotograf til mig på bingo sammen. Det er lidt. Og der er en mere, der venter på, at du sammen med dig. Ja, det må du gøre, der. Jeg ved ikke, hvor hun er. Det kan. Det er dig. Ja. Vi skal have et billede. Ja, klar, lige. Sådan. Farvel. Klar til et billede.